Godmorgen, Daniel. Hej, min ven. Frisk? Ja, semi ikke. Nu er vi kommet til det, og nu skal vi være friske. Hvad er klokken? Klokken den er 7:15 lokal tid. Jeg ved ikke, hvad det er derhjemme. Det er sikkert 6 eller sådan noget om aftenen. 5? Damn. 3-4 stykker om eftermiddagen, tror jeg. Nå, jeg kan ikke regne. Det er orden. Jeg var ikke meget, der fik bedst karakter i skolen. Men se, hvad jeg er blevet til. En verdensmand. I dag der skal der ske det, at nu skal vi op, og så skal vi have den store amerikanske buffet. Ja. Bestående af burger, pølser og bacon. Bøstemorgen. Og æg, så vi går kollapser fuldstændig, og vi ikke kan noget resten af dagen. Og nu skal vi altid ud og se, hvordan Los Angeles den tager sig ud. Jeg håber, det er godt vejr. Jeg har hørt, det er godt vejr. Så det bliver godt. Det er stærkt. Så men vi ses senere. Yes. Står vi her foran hotellet, og det som man kan se, det er, at når man er Microsoft-konsulent, så har man penge til sådan noget her. En meget, meget stor Jaguar. Så det kan jeg lige så godt sige, at det her det er en bil. Det er en rigtig bil. Det er flot. Det er rigtig flot. Der skal nogle penge til, jo. Sådan er det, når man udvikler Silverlight. Nu vil vi se, om det snart er slut. Nu er vi på vej ud og se noget. Vi er ude og lege turister nu. En af de ting, der er rigtig fede ved en lille ting, der er fed ved at køre i LA og omegn, det er, at der er en hiphop-kanal på radio. Og mig som altid godt kunne lide den slags, er selvfølgelig henrygt over det. Så det er rart. Jeg kan sidde her og høre noget god musik. Og følge efter drengene i jacken. Så forhåbentlig så sker der noget sjovt. Så længe.